Nu. Hvad er det? Hvad laver I herinde? Ja, kom der stop den drag, der er derovre. Ja, hvad er det? Hej, hej. Hej. Hvor er vi henne? Vi er i en eventyrsverden. Der vil en forbandelse over stedet. Kan I ikke hjælpe mig med at bryde forbandelsen? Jo. Godt. Så tag den lykkeamulet, der ligger dernede. Hvor? Så vil den hjælpe jer med det. Den er altså her. Nå. Ja. Held og lykke. Tak. Ja. Tak. Er der noget, der kan hjælpe os på vejen? Ja. Er det det? Bogen. Eventyrsbogen. Tag den med os. Ja. Okay. Det gør vi. Vi skal i hvert fald lige finde ud af, hvor vi starter. Der står her. Okay. Der står her. Der står noget om, at vi skal starte ved et brunt bord. Der er et brunt bord der. Lad os se, om det er det. Kom! Der løber I! Ja, det er godt nok sjovt. Ja. Så nu kommer vi til de her eventyrsler. Ja, det synes jeg så er godt. Måske skal man lægge den på midten. Det kan det godt være. Så tror jeg næsten, man skal gøre. Ja, okay. Der begynder altså at komme noget lys. Ja. Ja. Stop så med det der. Ej, stop. Se! Grå røgskud igen. Jeg tror også, at forbandelsen er brudt. Jeg fører hen til den der. Jeg skal den her med. Kom. Tag på pladserne. Der kom et hjerte op. Godt. Den er brudt. Fint. Den er brudt. Hørte I det? Den var brudt. Ja, det er altså bare sjovt at lege her. Hej, Brav. Goddag, goddag. Hej. Har I brugt forbandelsen? Ja, det tror vi. Det tror jeg, min tante også. Hvor er det skønt. Mange tak. Som belønning må I beholde amuletten. Tak. Tak. Det var så lidt. Er der ikke noget andet, vi kan få? Jo, I selvfølgelig skal I også have nogle af... I må få en skattekiste fyldt med penge. Ej, hvor er det godt nok. Du tager lykkeamuletten, så tager jeg den her. Ja, hvor er den flot. Så. Sødpenge. Ja, men vi må slå. Hej. Hej. Vel farvel. Hej. Se. Nu kommer vi igen her, den her tinges. Nu kommer der også noget til igen. Jeg tror, der er en eller anden, der sker. Der er en port her. Hvorfor er vi forvandlet op til de her dyr? Det ved jeg ikke. Lad os gå tilbage. Hvad skete der lige? Hvorfor har vi alle de her ting? Ja. Nå, men det er altså lige meget nu. Jeg skal altså hjem. Ellers bliver min mor skidesur. Det er altså ikke særlig rart. Nej, okay. Hej, hej.